Starten er gået til Copenhagen Cup 1980, og i starten fejlede Davids Lock i dag. Og det er ekspres skaks til front, Meinevel udvendig, sporene flyver Tarok indvendig, Dalte Gasso udvendig, Chokki. Så følger indvendig Mustard, udvendig Madison Avenue. Nummer 3 ekspres skaks i front. Nummer 5, Meinevel på anden pladsen, udvendig fører nummer 7 Tarok, indvendig nummer 4 i Dalte Gasso, udvendig nummer 6 Chokki, indvendig nummer 2 Mustard. Derefter nummer 8 Madison Avenue, langt til Davids Lock i dag. Og stadig ekspres gakse i front nu med Tarok nærmest udvendig. Meinevel følger indvendig og udvendig i Dalle du Gasso. De første 500 meter blev afviklet efter 1.16,4. Og det er ekspres gakse i front. Tarok udvendig, Meinevel indvendig de nærmeste. Og derefter i Dalle du Gasso, Chokki. Udvendig Madison Avenue, indvendig Mustard. Tarok går tættere op til ekspresgakse, men ekspresgakse stadig en halv længde i front. Tarok udvendig, Meinevel indvendig lige efter. Udvendig Dalle du Gasso, indvendig Chokki. Så er det udvendig Madison Avenue, og derefter Mustard. Så angriber Mustard. En foransbrugs tempo i vejret, stadig ekspresgakse i front med Tarok og Meinevel som de nærmeste. De første 1000 meter blev afviklet efter 1.16,5, og det er ekspresgakse med Tarok udvendig, Meinevel indvendig som de nærmeste. Så følger indvendig Chokki, udvendig Dalle du Gasso i sporene Mustard, derefter Madison Avenue. Så angriber i Dalle du Gasso i andet spor. Men det er indvendig ekspresgakse, udvendig Tarok, indvendig Meinevel, midt i banen i Dalle du Gasso i sporene Mustard, udvendig følger Madison Avenue og indvendig Chokki. Tarok går op og presser ekspresgakse, det er hovedet og hovedet ekspresgakse, og Tarok med Dalle du Gasso lige efter i tredje spor, indvendig Meinevel. I sporene Mustard, midt i banen, Chokki, og derefter Madison Avenue. Og med 500 meter tilbage, ekspresgakse indvendig, Tarok midt i banen, i sporene i Dalle du Gasso, derefter Meinevel indvendig, lige efter at det Chokki nu fejlede Mustard, midt i toborgsvinget, ekspresgakse indvendig, i Dalle du Gasso presser vældig hårdt i tredje spor. Og det er indvendig ekspresgakse i sporene i Dalle du Gasso, midt i banen, Tarok indvendig Meinevel, og derefter Chokki udvendig. Så følger Madison Avenue ind i opløbet. I Dalle du Gasso kort i front for ekspresgakse. Chokki kommer i sporene. Og ind i opløbet. Udvendig i Dalle du Gasso. Indvendig ekspresgakse i sporene. Chokki midt i banen. Meinevel, der kommer vældig stærkt. Det er i Dalle du Gasso. Indvendig ekspresgakse. Udvendig Meinevel, der kommer vældig godt. I Dalle du Gasso med angriber. Meinevel vældig stærkt i sporene.